Jamen, jeg vil da opfordre jer til at komme på efterskolernes aften den 11. januar. Vi har nogle super seje elever her på BGI, som vil vise jer rundt og som vil lave forskellige idrætsaktiviteter, så I rigtig får et indtryk af, hvad vi er for en skole og hvordan man kan udvikle sig, både sportsligt og idrætsligt, mens man går her. Så kom, vi glæder os til at se dig. Velkommen til BGI Akademiet. Vi vil tage med på en hurtig rundvisning og vise jer, hvad BGI er for os. Og spejleleverne er i gang med at øve gymnastikopvisning. Ja, rigtig. Det er vildt tosset. BGI er for. Det, der overrasker mig allermest, det er nok, at der er sådan et godt fællesskab, selvom vi er så mange. Det er virkelig mega fedt at gå på BGI. Og man får mange nye venner og udfordringer. Og man lærer sig selv lidt bedre at kende. Og man udvikler sig meget i sin sportsgren. Og fodbold! Fagligt også. Dem der ja. Sidder mit hår, okay? Skal jeg kigge ind på dig, eller kan jeg? Skal jeg kigge på dig, eller kan jeg? Jeg tror, det er helt seriøst. Ja, det var nice. Det var nice. Der er mange damer. Det er meget godt socialt. Skolen er røvkedelig, men det er fint nok. Christina Rosling, klart. Det har været, altså selvfølgelig, jeg vil gerne have startet fra starten af. Jeg har virkelig ombestemt mig, jeg har ikke gjort noget før, bestemt. Men det har været dejligt, det var utroligt rart. Jeg blev rigtig glad ind i, kunne jeg mærke. Jeg startede her. Jeg havde bestemt regnet med, at det ville være sværere, men ja. Folk de tog godt imod mig, de slog mig ikke så meget, som jeg havde regnet med. Jeg vil gerne have været her nok før, men det er fedt nok at være her nu. Hej, jeg hedder Signe. Jeg går på BGI Akademiet. Hvorfor kan kannibaler ingen venner? Hvad? De må ikke lege med maden. Det er en joke. Kvinders rettigheder. Fællesskab på BGI er bare super. Her på BGI der er det altid varmt. Og I skal altid gå på natterand. Og så skal I huske til samling, der skal I altid rykke ind mod midten. Ind mod midten. Du ved godt, hvem du er. Du er herlækker. Ja!